Du står med vægten fordelt på begge ben og lidt afstand mellem fødderne. Ja, det har du, så det er fint. Og så lille smule bøj knæ, altså løs knæ. Og pas på, at du ikke hælder for meget bagover med kroppen. Ja, og lidt højere op med hænderne, så det er ude for dine øjne. Du starter ud for øjnene. Og så hviler du den ene hånd. Mærker luften i næsen, hvis du kører skråt op mod højre. Knopper fingrene mod hinanden og føler, hvordan der ser skråt op til højre. Der er mange følelser i fingerspidserne. Det er derfor, at det er sådan en påmindelse om, at man skal huske lige at mærke efter i øjnene, hvordan det føles at kigge op mod højre. Og så har du den anden hånd klar til at hjælpe med at finde midten igen. Og så hviler du armene. Så når man kommer hen til midten, så hviler man armene. Den er lidt hård at lave. Og så sætter du hænderne op igen. Du har stadigvæk rummet med udenom, så du kan se alt det udenom, mens du fokuserer på dine fingre. Og du ser så skråt ned til venstre og føler, hvordan der ser skråt ned til venstre. Og grunden til, at du skal lave dem så langsomt, det er fordi, jeg er ude på, at du skal komme i sådan en meditativ tilstand, så du finder din indre ro. Og når man har sin indre ro, så er man mere koncentreret. Og det er meget, meget hårdt for armene at holde dem helt derude og køre så langsomt. Det er derfor, det er en god idé at holde en pause, hver gang man kommer hen til midten. Og stadigvæk fokus på åndedrættet, altså mærk luften i næsen og rummet med udenom. Rigtig mange, de vil komme til at bevæge hovedet også. Det er meningen, man holder hovedet nogenlunde i ro, ligesom Mikkel gør. Hvis man bevæger hovedet, og den anden, der observerer, så siger man bare, kan du mærke, du bevæger hovedet? Man skal ikke i rette sæt. Man stiller spørgsmål, så fordi man skal selv opdage det, selv mærke det. Og så mangler vi kun én. Det er skråt op mod venstre. Du ser, nu har han lavet sådan, snart lavet sådan en skråt kryds i luften. Jeg kalder den her øvelse for lidt for en bevidsthedsudvidende øvelse, fordi man bliver klogere på, hvordan man kan bruge sit syn. Og hvis man laver den alt for hurtigt, så kan man ikke nå alt det, man skal nå, både med at have rummet med udenom og fokus på åndedrættet og føle, hvordan det føles at se i de forskellige retninger. Tak, Mikkel. Det var godt.